Hej sammen og velkommen til endnu en video på Og i dag, der er det simpelthen et nyt Roblox spil, som hedder Giant Survival Eller det er ikke nyt, men det er i hvert fald et nyt spil, jeg ikke har spillet før Okay, okay, hvad sker der her? Hvad sker der her? Det handler i hvert fald om, at vi er sådan en lille bitte mand her, ikke? Og vi har en lille bitte crossbow, så vi kan skyde med Og så er der åbenbart en gigantisk mand, der løber rundt i den her verden Som vi skal prøve at dræbe, tror jeg, for det er hans liv, det der Prøv at se, jeg tror jeg så den Jeg så den. Det er en kæmpe mand, vi skal dræbe den kæmpe mand Vi skal dræbe den kæmpe kæmpe, åh oh, der, der er nogle dollar og ting her Og så får vi penge ja Fordi så er der noget med at så herinde Ja, så lige nu har vi den aller dårligste en crossbow Den skader en, så kan vi få nogle bedre ting ah, Så kan man få bedre og bedre øh, våben Og så noget, men lige nu så skal vi dræbe den her Gigantisk skeleton boy hedder den her Come on, vi får en dollar Hver gang vi slår på ham her, og så får vi nogle gange to Storter, og vi skal overleve Ah, han går efter mig, han går efter mig, ah, nej, nej, nej han går efter mig, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre? Okay, han sidder støkket, nej, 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 han kommer nu, han kommer nu, og så er der åbenbart også øhm, et eller andet, der falder ned fra himlen og sådan noget. Okay, det er her meget åndfærdigt, hvorfor går du efter mig? Okay, vi skyder, åh, oh, to, nej, jeg kan level to, jeg kan level to, ah, ah, okay, okay, jeg kan level to, det er super godt, det er super godt, men, øh, uh, okay, han har halv liv, han har kun halv liv, okay, lige nu, det går faktisk ret godt, præcis. at åh, oh, okay, det går så ikke særlig godt alligevel, det synes jeg lige skal stoppe med det der, det er slet ikke sjovt. Det er slet ikke sjovt. Okay, så lige nu kan vi skyde på ham, at vi har 180 kroner. Vi kommer level 3 allerede. Vi kommer her hurtigt i level jo. Okay, vi har den, den, åbenbart, den er ved at gå fuldt op eller sådan noget. Kan man have max penge, det kan man nok. Åh, oh, jeg var, blev ramt der. Jeg ved faktisk ikke, hvad mit liv er. Det, det ved jeg ikke, om man kan se her. Men vi skal i hvert fald dræbe dem her. Vi er lige ved at have, åh, oh, den er lige ved at gå op i max, den der. Nu er den på max dernede. Hvad betyder det? Det betyder åbenbart ikke noget. Vi er lige ved at komme level 4. Okay, vi skal også snart have købt et nyt våben, ikke? Vi kommer level 4. Nu, vi er kommet level 4. Ah, nej, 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 det kan du gøre det der. Og, og, og men til ord ting. Okay, ved du hvad? Nej, jeg er døde. Jeg er døde. Hvad så? Åh oh, nej, hvad så? Og jeg spawner igen. Okay, godt nok, jeg spawner igen. Men nu har vi 300 kroner. Så vi kan købe, og vi kan vinde slange i bøse. Ja, yeah, og nu tror jeg, vi skal have to, ikke? Og så kan man også få gears. 10.000 for gravity card, boosters. Det er noget med Robux, det behøver vi ikke. Okay, lige nu, hvis vi skyder på ham her, hvad får vi så? Vi får stadig en. Vi får stadig en. Jeg troede, vi fik bedre ting, end vi får stadig... Åh, oh, den er lige dø. Den er lige dø. Kom nu. Den døde. Victory. oh, ja, yeah, så står der, hvem der blev dræbt. Der er en, der er level 72. What? Der er folk, der er level 72. Jeg er level 4. Okay, det er lidt sindssygt. Okay, så nu er det et nyt map. Treehouse. Okay, så nu er vi her. Og så nu går der lige 27 sekunder, før der spawner en ny boss. Så kan vi lige hoppe lidt rundt her. Vi har 300 kroner. Um, og vi bruger lige nu en slingshot. Okay, der, den skader, jeg ved ikke, nej, det er nok, hvad level man skal være i for at bruge den nok. Det er måske ikke engang, hvad den skader så. Gør det her også overhovedet noget? Det ved jeg ikke. Jeg er, jeg er lidt nysgerrig Hvis jeg skal... Åh, oh, 5.000 Robux! Ej, det skal jeg godt ikke af. Det skal jeg godt ikke Hvad koster alt det her? 1.000, okay, det er måske lidt mere, øh, lidt mere normalt. 400 for en golden pistol. Nej, okay, nu er der giant ghost. Det er et spøgelse. Et gigantisk spøgelse. Og oh, jeg kan også bare holde den inde. Ah, jeg kan også bare holde den inde. Okay, hvorfor, hvorfor sagde I ikke det til mig? Jeg skal bare holde den inde jo. Okay, du ødelægger allerede det træhus, vi, lige, vi har lige startet, og så begynder du allerede at ødelægge det dumme træhus. Okay, jeg ved ikke, får vi mere, hvis vi står tæt på ham egentlig. Det kunne være ret sejt, hvis vi gjorde det. Det gør vi ikke! Ah, nej! Kom væk! Kom væk! Kom væk! Okay, vil du hvad? Det gør vi ikke, har jeg fundet ud så vil du være? Vi kommer egentlig bare til at... Han løber hurtigt. Han løber sindssygt hurtigt. Nej, nej, nej. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Ah, han trapper på mig. Og jeg er død. Jeg er død. Men heldigvis så kommer vi tilbage igen. De kommer tilbage igen, ikke? Jo, det gør vi. Og vi kan vel også stadig skyde på ham og få penge. Vi døde bare, desværre. Jeg ved ikke, om der, der sker noget godt, hvis man ikke dør. Det ved jeg faktisk virkelig ikke. Og lad os lige tage der penge. Vi har 600 kroner. Vi kan købe et nyt våben. Bye. Sådan der. Okay. Um, øhm, vi har fået en revolver. Åh, oh, jeg ja, ser, nu skal vi to. Nu skal vi to hver Eller skade to. Vi får to kroner hver gang. Og det er jo så også noget med penge, ikke? Eller noget med at skade mere. Det tror jeg i hvert fald. Okay, du kan ikke dræbe mig for anden gang. Prøv her. Jeg er blevet dræbt en gang. Du skal bare tage nogle af de andre. Jeg er blevet dræbt en gang. Jeg er blevet dræbt en gang. Jeg gemmer bag det tre. Nej, jeg gemmer bag det tre. Okay, han er åbenbart kommet ham der. De kan bare være uncommon eller et eller andet, eller rare, jeg ved ikke, hvad, hvad det kan være. Okay, vi får i hvert fald mange penge, og vi er level 6. Du kan ikke gå efter mig igen, du kan ikke gå efter mig igen. Du har lige gået efter, du har lige dræbt mig. Det er tredje gang, du mig. Okay, det er åndfærdigt der. Jeg har det som om, han der, han går efter mig. Han går efter mig. Det er ikke færdigt der. Det er som er ikke færdigt. Okay, vi går langt væk frem. Hvis vi siger nu, så går vi langt væk frem. Ja, her. Vi står her. Vi står her og skyder på ham. Så er det det, du vil have. Og oh, vi rammer ham faktisk heroverfra. Vi kan faktisk ramme ham heroverfra. Så nu bliver jeg her. Hvis det er det, du vil have. Nu kan jeg slet ikke se dig. Er det det, du vil have, Er det det, du vil have? Okay. Kan vi ramme ham ordentligt? den der? Vi rammer herfra. Ved du hvad? Så står vi bare her. Det er nu i næste runde. Efter den her runde er faldet. Efter vi har dræbt ham her, her ikke? Så, så vil jeg, jeg vil prøve at have en runde, hvor jeg ikke dør. Det kunne være så fedt, for jeg ved at man får et eller andet godt, hvis man ikke dør. Og hvis man dør tre gange, får man så også noget godt. Fordi så tror jeg at jeg vil få her mange gode ting. Jo flere gange man dør, jo bedre ting får man. Nej! Okay. Og oh, vi er oppe på 3! Det tror jeg ikke gør noget. Nej, vi er oppe på 3. Vi er oppe på 3. Du kan ikke tage mig. Vi er oppe på 3. Vi er oppe på 3! Nej. Det er fire gange der. Det er jeg fire gange der. Hvor meget koster den næste gun? 1200. Okay. Og 5 gætter jeg på, at vi skal være level 5. Banana pistol. Jeg gætter på, at vi skal være level 5 for at bruge den. Og det giver god mening, fordi det er level 5. What? Han tog ham i hånden eller sådan noget. Okay, nu står vi bare langt frem. Det er faktisk lidt lige meget nu. for jeg er, jeg, er død fire gange. Så det er fuldstændig lige meget. Men han er lige ved at dø her. Og så næste runde. Der skal vi try it. Vi er allerede kommet i level 8. Okay, nu går du efter mig igen. Ved du, er det er fint nok? For jeg er ret sikker på, at du kommer til at dø, inden du overhovedet kommer tæt på os. Så du. Nej, okay. Du kalder de der ting ned. Det er også fint nok. Jeg bliver ikke ramt af det. Og oh, han døde. Han døde. Jeg ved ikke, om det er nok ikke en rigtig person. Der er kun en, der overlevede. Han var så også lidt 75. Det er klart. Det er jo klart. Det er derfor, du overlevede. Det vil du have Godt til at spille. Okay. Neighborhood was selected. Nu er det et nabofællesskab Okay, så det vil sige, at det er en hel masse mennesker, som er naboer med hinanden Det giver god mening Hvor skal vi være? Jeg ved ikke Åh, oh, 1200 Vi kan næsten købe bananagodden Næsten købe bananagodden Jeg ved ikke, det er jo ikke engang godt at være oppe i et hus, vel? Måske det er det godt at være inde i et hus Kan vi gå ind i et hus? Vi kan gå ind i et hus Ej, det ved jeg heller ikke om godt, fordi hvis, hvis, hvis ham der kommer, ikke? så kan han jo bare så, kan, så har vi ikke nogen sted at gå hen Øh, uh, hvor burde vi gå hen? Ind i det her hus ind i det her hus lige her. Det er godt. Der er ingen ser os. Åh, oh, han er han spawnet nu. Hvor er han? Hvor er manden? Han er der. Han er der. Han skal skydes på. Han skal skydes på. Okay, ved du hvad? Det er dumt at være herinde. Det er dumt at være, dumt at være herinde, kan jeg aldrig mærke nu. Jeg kan aldrig mærke nu. Det er dumt at være herinde. Vi skal godt nok lige have... Okay, vi overlever. Vi overlever stadig. Det er dumt at være en giant prisoner, og oh, han er stadig kommet. Vi går bare langt, ved du hvad, jeg tænker egentlig bare, det behøver vi behøver ikke engang at være inde i et hus, vi skal bare være langt væk frem. Åh, oh, vi kan nu købe bananagon. Using bananagon. Okay, åh, oh, nu får vi tre hver gang. What? Hvad er det der for en ting, du har? Er det ham, der er level 75? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Kan vi lige nu at ramme ham det herfra? Kom on. Kan vi lige præcis ikke ramme ham? Kom nu. Og vi, oh, vi rammer ham en lille smule, men ved du hvad? Det er åbenbart prisen, man må betale. Åh, oh, nu rammer vi ham. Det er prisen, man må betale for at stå langt væk. Og vi skal, vi skal stå så langt væk fra ham der. For jeg ved ikke, om der er ikke andet godt. Åh, oh, det ser ud som om, han går efter mig. Det gør han ikke. Han går efter en anden en. Han går efter en anden. En. Vi går den her vej vi står her. Vi skal ikke være to samlet, fordi så går han 100% af stof. Men nu skader vi tre, og så nogle gange skader vi fem. Det er rigtig godt det her. Okay, vi skal bare se, nu går han, nu går han mod en anden, og det er rigtig, rigtig godt. Jeg tror ikke, det er en rigtig person, Giant Prisoner. Det kunne være fedt, hvis det var mig, der blev den der kæmpe store Giant, men jeg tror ikke, det, kan. det tror jeg ikke man kan blive. Jeg tror, det er en, en, NPC, ikke en rigtig spiller. Men vi er i hvert fald kommet level 10 nu. Og vi får rigtig mange penge fra ham der Og vi, den er halvt Jeg føler ikke at ham der Han er lige så god Eller det ved jeg ikke man kan sige han er i hvert fald øh, han er ikke lige så god til at, øh, til at dræbe folk, fordi vi dør i hvert fald ikke i den her runde, og jeg synes ikke... Ah! Du var tæt på! Undskyld, jeg skal nok... Men <laughs> han blev måske sur over det. Jo, jeg er god, og så han at sende lyn efter mig. Undskyld, det må du virkelig undskyld. Jeg tænker, vi skal bevæge os hele tiden. Fordi at... Øh, så kan det være, der lander et lyn i os. Så ved du at vi bevæger os hele tiden. Vi kommer allerede level LO. Åh! Oh, okay, vi er stadig levende. Vi er stadig levende. Giant prisoner. Giant prisoner. Nu skal du dø. Han har kun to bare liv tilbage. Det kan være, vi skal begynde at fjerne os lidt længere væk fra ham. Yes, jeg tror, han er ved at gå efter os. Det er fint nok. Det er fint nok, vi står helt herovre. Vi burde godt kunne nakke ham. Kom så, alle sammen. Alle sammen. Oh, vi er level 12. Det er 1.500 kroner. Hvor meget skal vi bruge for næste gun? 3.000. Wow! Åh, oh, vi var lige under den. Så er det. Vi var lige under den. Okay, han lige ved dø. Han lige ved dø. Hvad får vi? Vi klarede den. Så var jeg efter, at kun to der døde. Får vi et eller andet for at overleve? Får jeg et eller andet? Åh, oh, der er en, der er 119. What? Jeg vil 119. Okay, har vi fået et eller andet godt for at overleve? Åh, oh, vent 3000 Jeg tror, vi fik 1000 for at overleve Det tror jeg, vi fik Havde vi ikke 2000 lige pludselig? Vi havde 2000 lige før Nu har vi 3000 Åh oh. Okay, det er godt Jeg har lyst til at købe en gun Hvor meget koster det, hvis jeg skal købe den her gun lige nu? 79 Kan jeg købe? Jeg kan ikke købe nogen af de her guns Det kan jeg ikke Hmm Vil vi have den der golden pistol? Den kan også gå kun 400 Ved du hvad, vi køber altså en golden pistol nu har vi en golden Yes, okay, sådan der. Using golden pistol, jeg ved ikke Oh, det så sejt ud, jeg ved faktisk ikke Double giant, what? Double giant? Der er to Der er to giants. okay Okay, hvor meget får hvor mange penge får vi? Aha, oh, 1000 Vi får 1000 kroner for den der guld What, what? 1000 kroner Haha, <laughs> skader vi så også, what? Men skader vi egentlig også virkelig meget? Det tror jeg vi gør, prøv lige at se hvor hurtigt den dør eller hvad, gør det hurtigere Nej, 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 ikke efter mig Ikke efter mig What, vi går i hvert fald hurtigt i level, tror jeg Okay, jeg ved faktisk ikke, om den dør hurtigere Det tror jeg lidt, den gør Men Man kan lidt se det, ikke? Det er mig, der, jeg har skadet på den hvide hele tiden Og prøv lige at se, hvor meget øh, hvad hedder det, den hvide er gået ned i liv I forhold til den anden Hvis jeg nu begynder at skade på den anden, ikke? Så tror jeg, at det er den, der begynder at gå ned jeg tror, det er mig, der laver meget af den skade. De går de begge to efter mig. Hey, bare fordi jeg har en gylden gun, eller Tag ham der. Han er, meget, han er meget stærkere end mig. Han smager meget bedre end mig. Og vi også bare tage os begge, altså. Han tror også begge. Okay, jeg tror, det er os, der laver... Vi har 300.000 kroner, okay. Det er lidt for sindssygt at have... Okay, det er lidt for sindssygt at have den her gyldne gun. okay, det er godt nok sindssygt. Det er godt nok for sindssygt. Okay, ved du hvad? Jeg tænker, vi kan jo købe nogle nye guns, ikke? Vi kan købe den her gun. Vi behøver sikkert bruge den. Vi kan bare købe alle de her guns. Level... 0. nu, vi, vi, vi har ikke købt den her, fordi vi er kun level 13. Hvis vi bruger den her double barrel, lad os bare lige se. Er den god? Er den god? Hvor meget skader den? Kan ikke ramme 6. Gå hjem, Jeg skal have sex den der Vi skal bruge vores gyldne gun. Helt klart vores gyldne gun. Sådan der Prøv lige at se hvor hurtigt bacon her går ned Prøv lige at se hvor Okay han er ved at falde Præcis han går ned What? Undskyld er du okay? Bacon man er du helt okay? Gid vi kunne også kunne løbe på Nå no, ja yeah. Der er også alle de der ting Gears Gravity coil Gravity coil Kan jeg så Så hopper jeg højere kan jeg se Okay det ved jeg ikke helt, om jeg ser Det er det, jeg kan hoppe lidt højere Ja, yeah, coil Hvis der er, noget, der er en, der en speedcoil, Så vil jeg her gerne Så kan jeg løbe fra dem jo. Ah, nej, det må du gøre. What? Han kan altså med på mappe. Okay, det må du mega meget undskyld. Okay, gravity coil. Ikke så godt, så hopper vi lidt højere. Speed coil. Er vi hurtigere nu? Vi må lade være lidt hurtigere, ikke? Men er vi hurtigere? Og oh, han har også speed coil på ham der. Okay, men er vi bedre? Altså, er vi, eller er vi hurtigere? Hvis vi nu går tæt på ham, dem der ikke? Går tæt på dem her, og så løber jeg væk. Er vi hurtigere end dem? Jeg ved faktisk ikke, måske er vi lige så hurtige som dem eller et eller andet. Okay, de indhenter mig. Eller hvad? Måske er vi lige hurtige. Jeg er lidt usikker på, om vi er lige hurtige. Speed coil er i hvert fald ret god. Vi kan prøve at teste nogle af de andre lige lidt. Se, oh, de går efter mig, men det er svært for dem at få. Åh, oh, der er død den ene. Der er død den ene. Okay, lad os prøve de andre. Super gravity. Nå, der er super speed coil. Cash magnet. Infinity coil. What? Okay, ved du hvad? Super speed coil. Cash magnet coil. Næh. Okay, ved du hvad? Lad os købe Lad os lige prøve Super Gravity Coil Åh, oh, vi overlevede, nej vi døde, vi døde, okay Vi er level 15, der er en der level 211 Level 211, okay nu har vi fået Super Gravity Coil Lad os lige prøve at tjekke om vi hopper højere Ja yeah. Det gør vi jo faktisk, vi hopper jo faktisk højere, ikke? Og lad os lige helt sikkert prøve at smutte det op øh, kan vi købe den her? 400.000 for en Super Speed Okay, super speed. Og oh, nu, nu har vi ikke særlig Kan vi ikke have begge to på, en gang? Det tror jeg desværre ikke, man kan. Men vi hopper ikke super duper højt, eller vi løber ikke super hurtigt. Det er bare lidt smule hurtigere. Måske er det nu, at vi er lige så hurtige som dem. Hvilket er meget godt, for så kan de jo aldrig fange os. Det kunne være vildt godt, hvis, de, hvis det kunne være det. Okay. Uh, vi, vi er heroppe. De kan jo selvfølgelig ødelægge hele træet. Men jeg tænker ikke, de ødelægger ikke os, hvis vi er her. Så jeg tror, det er en rigtig god idé at være heroppe. Fucking night. Og oh, nu er det blevet nat. Nu er det blevet nat herinde. Jeg kan ikke se noget. Og oh, jeg kan lige se. Jeg kan lige se skyggen af ham dernede? Jeg kan se skyggen af ham. Giant zombie boy. Ja. Yeah, han kigger op. Han kigger op. Han kan se mig. Han ser mig. Han prøver at komme herop. Du skal ikke herop. Prøv at se. Jeg kan bare stå herop. Han har samlet en op. Okay. Vi skal helt klart have den der infinity coil. Vi skal have infinity coil. Den koster 5 millioner. Det bliver svært at få 5 millioner. Men jeg vil så gerne have 5 millioner. Og det, altså, det er jo ikke engang, oh, man skal lidt svært med den her, men vi prøver, vi prøver virkelig meget at få Infinity Coil. Så det er 5 millioner, vi skal have. Vi har næsten 1 million. Vi havde næsten 1 million, hvis vi ikke købte den her uh, speedcoil men den er rigtig god. Den er altså rigtig god, vil jeg sige. Og lige nu. Ah! Ah, undskyld, undskyld. Ah! Okay, han står stadig der. Han står stadig der. Han står stadig der. Det er helt fint. Vi står lige her. Jeg tror faktisk, åh, oh, hvis vi havde været i det der træ. Yep. Så havde vi været væk. Så havde vi været gone lige nu. Og oh, han har mere liv, han der føler jeg. Jeg synes bare, jeg har skadet virkelig meget på ham. Og han har ikke mistet særlig meget liv. Okay, kom nu. Han går efter mig. Men kan han ramme mig? For vi har jo speed coil. Hæ? Ah? Du kan simpelthen ikke fange mig. Se, han går efter en anden nu. Han, han kan, han godt opgive at gå efter mig overhovedet. Okay, lige nu så er vi level 16. Lad os lige prøve her. Vi kan købe den her. Hvad er det for en? SMG. Okay, vi køber en SMG. Er den god? SMG, hvor meget skader du? 11. Jeg tror ikke, at der er noget. Selv hvis vi får den bedste, kan den så overhovedet Hamle op med, øh, med med det vi har lige nu Okay vi er level 17 Vi er level 17 Jeg ved ikke om levels Jo selvfølgelig levels gør at vi kan få bedre guns Men lige nu har vi den her gyldne gun Så det er nok lidt lige meget Men jeg, ved du hvad Jeg tror egentlig At jeg prøver at farme virkelig meget Og så prøver jeg at komme tilbage igen Når vi kan få Infinity Coil Vi har allerede 1 million Så vi skal kun have 4 millioner mere Så jeg prøver at komme tilbage igen Når vi kan få Infinity Coil Og så kan vi se oh. Åh Så ved vi Men så kan vi se Hvad Infinity Coil overhovedet gør Giant Zombie Boy vi har snart 5 millioner. Vi har 4,8 millioner. Og vi er level 25 lige nu. Jeg har virkelig farmet ret meget. Og jeg tror lige om lidt, at vi kan få en Vi er kommet level 26. Og kom nu. 5 millioner. Kan vi lige snart? vi, skal lige dodge Okay. Kom nu med 5 millioner. De vil være der. Sådan her. 5 millioner. Okay, vi kører nu. Vi kører nu. Giv os Infinity Coil. Use. Hvad så? Okay, ja. Yeah. Okay, jeg tror, jeg tror det er en coil det gør, det er en blanding. Ah, det er en blanding af begge. Det er sådan, den løber hurtigt. Og vi løber faktisk næsten hurtigt. Vi løber hurtigere end den der zombie. What? Og vi hopper højere. Det er sådan en blanding. Jeg tror faktisk, at det er en blanding af speed og hoppe. Men den er også bedre end både den bedste speed og hop eh, coil, som der var før. Så det er faktisk en virkelig god. Altså det er sådan en, alle skal have den på. At det jeg prøver at sige. Virkelig, den er virkelig god. Okay, level 27 er vi nu. Og det vil sige, at oh, den her zombie boy er lige ved at dø. Ah, kan du lige smut? Kan du lige smut? Kan du lige smut? Jeg, jeg, tænker faktisk, at uh, jeg vil gerne prøve at se nogle af de andre våben. Det kunne være fedt. Bare lige for at se, om... Okay, den, den sidste vi prøvede, var, hvad var det, 11 kroner, vi fik eller sådan noget. Så jeg tror ikke lige pludselig, der er en der giver os 1.300 kroner. Udover den her golden døgn, som, som, vi har brugt Robux på. Okay, vi, nu fik vi ham her. Og jeg overlevede. Jeg er level 27. Nu er jeg faktisk... Der er en, der er level 200. Jeg er faktisk noget over nogen i level 21. Okay, der er et par stykker level 1. Så ja, og det er måske også fordi, jeg har brugt Robux, for, kommer jeg hurtigt i level, fordi jeg har brugt den her gun. Det ved jeg faktisk ikke, om man gør, og det gør jeg nok. Uh, boosters, hvad kan jeg Double cash, double XP, eller tak. Okay, hvad så med nu? Nu kan jeg købe en plunger rifle. Ja, og det næste, der skal vi level 32. Og nu går den over til rød. Den har været blå hele tiden, ikke? Nu går den over til rød, og så her kommer den over til lyserød. Det er den næste level 32, en plunger gun. Okay, det tror jeg der, Tror jeg dog heller ikke er særlig god. Vi kan godt lide at prøve den. Der der en boss om en sekund. Hallo? Oh, fucking night. Jeg hader det her. Det er irriterende. Så kan jeg ikke se noget. Jo. Okay, hvor er bossen? Hallo? Åh, er derovre. Okay, hvor meget skade? jeg... Åh, oh, vi hopper mega højt. Og vi skal have 17. Okay. Yeah! Det er, selvfølgelig, det er selvfølgelig okay uh, Jeg tænker at vi stadig tager Åh uh, oh, lad os lige se Hvor hurtigt kommer vi i level Nej vi kommer faktisk lige så hurtigt i level Nu som vi gjorde uh, før Så jeg tror ikke det har noget at gøre med uh, Om vi bruger en gylden gun Det er nok bare noget med Hvor mange gange vi rammer personen Jeg kan se jeg får lige så hurtig xp Så det er ikke noget det at gøre Så levels det er bare fordi jeg er god Lad os bare sige det sådan <laughs> Det er simpelthen bare fordi jeg er god uh, okay Men Jeg tænker faktisk gerne Jeg vil prøve at komme i level 32 Fordi så kan jeg nemlig prøve Den nye gun Som er med rød skrift og jeg aner ikke, hvad rådskrift er. Om det lige pludselig gør, at det bliver meget bedre eller et eller andet. Så jeg tror egentlig bare, at jeg farmer ind til jeg kommer i level 32. Sådan der. Vi kommer lige i level 32 nu. Okay. Det vil altså sige, at vi nu prøver den her. Hvad er det for en minigun? Okay, minigun tid. 14. Men skader vi ikke ret? Åh, oh, vi skader hurtigt. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi skader. Det går nok. Åh, det er godt. Vi skader faktisk virkelig hurtigt. Men den er stadig selvfølgelig overhovedet ikke bedre. Selv hvis vi skader en gang hver 10 sekund med den her gyldne, gyldne gun, ville det stadig være langt bedre. Så desværre, der er ikke nogen, der kan humle op med den her gyldne gun lige nu. Men prøv lige at overveje, hvis vi engang fik den her crazy futuristic minigun. Den koster så også øh, 5.000 Robux. Så det kan være, at det bliver et nej. Det bliver et solid nej. Virkelig et nej på at købe den der for 5.000 Robux. Men den kunne ellers have været sindssygt god, tror jeg. Men i hvert fald, så er vi nu ved at have dræbt ham af Skelson. Boy. Ja yeah, tak. Vi har nu 2,3 millioner, og jeg ved ikke helt, hvad vi mere kan gøre. Vi kan selvfølgelig godt bare level op mere, men altså, vi har købt den her gun, den her gyldne gun, så der er ikke rigtig noget. Carnival? og oh, det har vi ikke været før. Carnival? Åh, oh, man kan, man være op i den her? Det kan man sikkert. Åh, oh, de bevæger sig. Nej, godt. De bevæger sig. Åh, oh. <tryk> faldt de lige ud? Undskyld, de virker ikke mere. Det var ikke mig, det var ham. Det var ham. Tag sige det til ham, det var ikke mig. What? Hvorfor, faldt? Det gør den også, den faldt bare ud. Okay, men vi kan i hvert fald ovenpå den, kan vi ikke? Wow. Og oh, det kan man kun, hvis man, hvis man er en rigtig parkourmester. Og oh, vi er en rigtig parkourmester. Vi er her ovenpå den her. Og oh, man kan også det op! Der skal så meget være oppe. Kan jeg lige, kan jeg lige heroppe? Wow. Okay, det er ikke så svært at komme herop. Selvfølgelig, hvis man har den her Infinity Call, som jeg har, så, så er det faktisk ret let at komme derop. Så er det let at komme alle steder. Wow. Okay, og så er der selvfølgelig også alle de der... Åh, oh, han er der. Der er Ghost. Ghost Boy. Der står Common på dem alle sammen. Jeg har kun set uh, Uncommon én gang. Og jeg, jeg, kan ikke, jeg ved ikke, hvad forskellen var. Okay, nu går vi lige herned. Okay, vi kan også bare falde hele Jeg tror faktisk ikke, at vi kan det. Jeg har ikke været død i meget lang tid. Jo, selvfølgelig, hvis han rammer os med nogle af de der øh, med til ord og lyn og sådan noget. Men øh, i hvert fald, hvis han, han, kan ikke nå os. Altså, sådan, vi er meget hurtigere og hopper højere og alt muligt end ham. Så vi kan i hvert fald ikke dø hvis han rammer os. Prøv at se, vi kommer helt tæt på. Ikke? Kom så. Ja, ja. Det er godt. Og så hopper vi også mega højt der er intet, der kan, der kan, dræbe os her. Okay, men jeg tror egentlig, at uh, der er ikke så meget mere at lave lige nu. Hvad er det næste level? 44, og så får vi en sniper rifle, lava pistol. Øh, uh, ja, okay, så jeg tror ikke, der er så meget mere. Måske det første her med biochemical blaster, der måske kan hamle lidt smule op med, hvor mange penge vi får fra den her gyldne gun. Men det er jo selvfølgelig bare, fordi jeg bruger Robux. Men i hvert fald, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den video. Hvis du lige lide den, må I da bare like og subscribe til min kanal. Og...